Hvis vi tænker på vores mobiltelefoner som et godt eksempel, så havde vi før 2007 knaptelefoner, og de blev mindre og mindre og mindre, og sådan fortsatte det. Men lige pludselig stillede der sig en mand op og viste os en glastelefon, altså med en glasplade. Og udviklingen siden 2007, hvor de her glastelefoner kom, har været, at nu bliver de større og større og større. Og selvfølgelig kommer der noget efter glastelefonen. Vi ved bare ikke hvad. Vi ved, det kommer, men selvom vi godt ved, det kommer, så er der ingen af os, der kan gennemskue, hvad det bliver. Vi kan heller ikke gætte, hvornår det kommer. Så selvom vi ved, disruption kommer, så kan det være svært at forudsige. Vi kan godt mærke, at jorden ryster under os, men vi ved ikke, hvilken retning vi skal kigge. Og disruption er noget, man skal forstå. Det har aldrig været vigtigere for en virksomhedsledelse i dag at forstå disruption. Disruption kommer, når teknologien ændrer vilkårene for en sektor så hurtigt, altså hastighed, så hurtigt, at vi ikke kan nå at følge med. At vores forretningsmodeller ikke fungerer mere, at vores kompetencer i virksomheden ikke slår til. Når hastigheden er så hurtig, at de to ting falder ud, så er det, at vores virksomhed ikke kan klare sig, og så er vi i fare for at blive udkonkurreret af nye, typisk små, digitalt drevne virksomheder. Det er, så min definition af disruption handler om hastighed, og hvordan små ændringer kan medføre store konsekvenser. De første brancher har jo været musikindustrien, som vi alle sammen kender. Vi har set nyheder, altså nyhedsformidling, været ramt, og det er fordi deres produkter har været så nemme at digitalisere. Fordi det basalt set var information, vi skulle flytte rundt. Men med fremkomst af kunstig intelligens og robotter, så vil hele serviceindustrien blive ramt af digitalisering. Med 3D-printere, igen robotterne, så vil hele produktionsindustrien også blive ramt. Så både service og produktion bliver ramt. Og det, der er interessant her, er, at vi tidligere har kigget meget på kommunikationsteknologi, altså internettet, mobile applikationer, og det er rigtigt, at det har haft store konsekvenser for vores måde at handle på, vores måde at få relationer på, vores måde at arbejde på. Men de næste 10-15 år, når vi skal kigge efter disruption eller forandring, så skal vi kigge efter kunstig intelligens, robotter, biotech, det medicinske område, 3D-printere, nanoteknologi. Alle de her områder er blevet digitale. Og når de bliver digitale, så hopper de med på den her eksponentielle kurve, altså de får den her meget kraftige acceleration i deres prisydelseudvikling. Og det er der presset kommer. Et af de områder, som jeg vil kigge på de næste 10 år, det er kunstig intelligens. Det er et svært område at investere i, for det er svært at forstå, det er svært at gennemskue præcis, hvordan indvirkningen kommer, men det vil være et område. Altså data, de store mængder data, vi alle sammen har hørt begrebet big data, fueler, altså det er benzinen til den kunstige intelligens, vi har i dag. Og de løsninger, der kommer derfra, kommer til at være alle steder i verden, de kommer til at påvirke alle job, alle sektorer. Så ligesom vi nu har været igennem, at alle skulle have en hjemmeside, og alle skulle på internettet, og alle skulle kunne sælge på internettet, så kommer den næste periode der også igennem den samme bølge med kunstig intelligens. Alle skal på en eller anden måde bruge algoritmer og kunstig intelligens til at styre og levere deres produkter. Jeg plejer at sige, at vi implementerer mere teknologi, end vi kan fordøje. Altså, vi tager mere teknologi ind i vores samfund, end vi kan nå at diskutere og forstå konsekvenserne af. Så vi tager nogle meget, meget store risici. Og det kan være, at vi mister vores privatliv, fordi vi afleverer så meget data. Privatliv er et fundament for demokrati. På den anden side, så er der også et potentiale i teknologien, som vi ikke må lade gå forbi. Teknologien giver os nogle nye muligheder, som vi ikke har haft før. Det giver os muligheden for at skabe et uddannelsessystem i steder i verden, hvor man ikke har adgang til skoler. Vi kan lære alle børn at læse og skrive. Vi kan give alle mennesker på jorden adgang til et sundhedsydelse. Vi kan give alle mennesker på jorden adgang til finansielle produkter. Så teknologien har et kæmpe potentiale, og det skal vi turde tage. Vi skal se det perspektiv. Så hvis vi sidder og har ondt i maven og er bange for disruption og virksomheder, der dør, så skal vi bare huske på, at sådan har det jo altid været. Virksomheder lever og dør. Men dem, der kommer nu, de nye virksomheder, de har en anden måde at tænke ressourcer på, og de har som hovedregel et ønske om at skabe en bedre verden. Så det skal vi turde gribe, og det skal vi selv kaste os ud i at gøre.